Goddag og velkommen til den her præsentation, hvor vi vil prøve at gennemgå helt grundlæggende, hvordan man planlægger og udfører strålebehandling. Mit navn det er Claus Sejersen, jeg er hospitalsfysiker ved medicinsk fysik på kræftafdelingen Aarhus Universitetshospital. Indholdet i det her foredrag det vil tage udgangspunkt i strålebehandlingens historie, og det er en lang og spændende historie, der går tilbage til 1895, hvor jeg vil prøve at komme med nogle af de vigtigste elementer i udviklingen af strålebehandlingen. Så skal vi ind og se på lidt strålefysikken, strålebiologien og den teknologi, vi anvender til at afgive strålebehandling. Og det bliver igen kun nogle få elementer i et meget, meget stort og komplekst emne, som skal give lidt overblik over, hvad strålebehandling går ud på. Så skal vi se på, når en patient kommer til strålebehandling, hvad er det for en forberedelse, der man skal igennem, og hvad er det, der bliver lavet bag scenen, mens patienten ikke er på hospitalet, som forberedelse til selve strålebehandlingen. Så kommer så selve behandlingen, hvor vi vil prøve at se en animation af, hvordan behandlingen den bliver afgivet ned i behandlingsrummet. Til sidst så vil vi se lidt på partikelterapi, som er en ny strålebehandlingsform, som er ved at blive udbredt i hele verden, også i Danmark, som er meget mere kompliceret, men som har nogle helt klare fordele frem for den traditionelle strålebehandling. Er du kun interesseret i nogle delelementer af det her foredrag, så kan du gå ind og finde de enkelte afsnit ud fra nogle bestemte tidspunkter i videoen, og så kan du spole frem og starte der, hvor du er interesseret i det. Lad os lige se lidt på nogle tal for kræftsygdomme, fordi langt hovedparten af alle de patienter, der får strålebehandling, er naturligvis kræftpatienter. Der findes nogle enkelte godartede sygdomme, som vi også giver strålebehandling, ikke noget vi som sådan kommer ind på i den her præsentation. Tallene de varierer lidt afhængig af, hvilke kilder man har og hvornår opgørelsesperioden er, men i omegnen af 35.000 danskere hvert år får konstateret en kræftsygdom, så det er, vi er næsten op på 100 personer om dagen, hver eneste dag året rundt i gennemsnit. Omkring 70% er over 60 år, så det er en sygdom, der primært rammer den ældre del af befolkningen, men som bekendt så er det også en sygdom, som kan ramme folk i alle aldre, selv helt ned til små børn. En tredjedel af alle mennesker vil få en kræftdiagnose i løbet af livet. Omkring halvdelen af alle dem vil i løbet af deres behandlingsforløb få en strålebehandling. Og det hænger sammen med, at strålebehandling ikke kun er en kurativ behandlingsform, man giver det også som palliation, f.eks. som smertelindring til knoglemetastaser, hvor det er ganske effektivt. I Danmark giver vi strålebehandling på følgende hospitaler. Man forsøger at holde det på forholdsvis få specialiserede centre, fordi det er en meget højteknologisk kompliceret behandlingsform, og dermed giver det kvalitetsmæssigt mening at begrænse udbredningen. Så vi har det herovre i Region Hovedstaden på Herlev og på Rigshospitalet, vi har det nede på Næstved, vi har det i Odense, vi har det i Vejle og vi har det i Aalborg. Og her i Region Midtjylland, der har vi tre forskellige matrikler, som behandler med strålebehandling. Vi har det gamle kommunehospital Nørrebrogade, så har vi Skyby, og så har man altså også en filial hernede på Herning Sygehus, hvor det er Aarhus Universitetshospital, der varetager strålebehandlingstilbuddet. Lad os starte med at kigge lidt på strålebehandlingens historie. Vi starter helt tilbage i 1895. Det er mere præcist den 8. november 1895. Det er fredag. Og det er sidst på eftermiddagen, og her sidder den herre her, det er Wilhelm Conrad Röntgen, og han arbejder med et apparatur, der hedder et katodestrålerør. Det minder lidt om udstyret i et godt gammeldags billedrørs fjernsyn, altså et lille apparatur, som kan lave en elektronstråle. Det er et meget populært forskningsapparatur i fysiklaboratoriet her i slutningen af 1800-tallet, ikke kun i Röntgens laboratorier, men overalt i hele verden. Røntgen han har afskærmet sit apparatur formentlig med noget sort pap eller et eller andet, fordi han ønsker ikke, at det synlige lys for det her rør det påvirker hans eksperimenter. Men han opdager så sådan et svagt grønligt skær fra en fluorescerende skærm, som står omkring en meter væk fra apparaturet. Og han kan jo så konkludere, at der er en eller anden form for usynlig stråling, som trænger igennem det her pap, bevæger sig gennem luften og hen og påvirker den her fluorescerende skærm. Han døber de her stråler X-strålen, og det genkender vi jo i dag fra det engelske X-rays, men mange andre lande, så for eksempel her i Danmark, så har vi valgt at kalde dem for røntgenstråler. Der er sikkert mange andre fysikere, der på det her tidspunkt i slutningen af 1800-tallet har opdaget lignende fænomener fra deres egne katodestrålerør. For eksempel kan man se, at det sværter en fotografisk film, hvis man har den liggende i nærheden af et katodestrålerør.
Men røntgen, han er den første, der studerer den her stråling systematisk og efterfølgende publicerer sine observationer. Og det er altså derfor, vi opkalder strålerne efter ham. Det var som sagt den 8. november 95, og kort efter den 22. december, så tager han faktisk det første røntgenbillede af et menneske. Det er det her berømte billede, og det er altså konen, som han har fået til at sætte hånden ind foran den her stråling, og vi ser konens fingerring her. Så det bliver taget den 22. december, og den 28. december 1895, så indsender han så sin første artikel om de her stråler. Artiklen Über eine neue Art von Strahlen. Röntgen, han modtager jo så den første Nobelpris her i fysik i 1901, og det er jo ganske kort efter, at han har opdaget sin stråler. Det hænger simpelthen sammen med, at man flere steder i verden inden for få uger efter offentliggørelsen næsten rutinemæssigt begynder at tage diagnostiske røntgenbilleder på hospitaler. Så man ved med det samme, at det her det er en opdagelse af en meget stor betydning. 28. december indsender røntgen sin publikation om røntgenstråler, og i 1896, allerede her i januar måned, så begynder man faktisk at tage de første diagnostiske røntgenbilleder i forbindelse med patienter, som har f.eks. brækket en knogle. Så man ser lynhurtigt potentialet i de her røntgenstråler. I samme måned er der en prøjser gruppe i Chicago, som påstår, at han foretager en strålebehandling med de her røntgenstråler. Så det er altså en måned efter, at publikationen er kommet ud, så er man i gang med at strålebehandle. Nu skal det siges, at gruppe han påstår først den her strålebehandling over 10 år efter det er angiveligt skulle være sket. Så der er ikke nogen beviser for, at han rent faktisk har foretaget den her strålebehandling. Men i februar, altså få dage efter, så er der en anden, en tysker i Hamburg, som påstår at have foretaget en strålebehandling. Igen er der usikkerhed om præcis, hvornår han har gjort det, men her mener man trods alt, at Fugt han rent faktisk har lavet strålebehandlingsforsøg. Men allerede i juli, der får vi den første publikation om en strålebehandling fra Frankrig, så der er i hvert fald folk, der laver strålebehandlinger allerede her i månederne efter, at røntgen har offentliggjort sin opdagelse. 24. november foretager man, hvad nogen vælger at kalde den første succesfulde behandling, strålebehandling. Det er ikke en kræftsygdom, det er et meget kraftigt modersmærke, en lille 5-årig pige, som har hele ryggen fyldt med en meget tæt sort behåring. Freund i Wien, han vælger at udsætte hende for en meget kraftig strålebehandling. Hun får et stort ulcererende sår, der dækker det meste af ryggen. Det lyder måske ikke som succesfuldt, men når såret det heler op, og der kun er arvæv tilbage, så er modersmærket sådan set væk. Så på den måde er det en succesfuld behandling. Pigen hun lever og har et langt liv og bliver fulgt op til, tror hun er i 70'erne eller 80'erne, og lever et fint liv og ja, uden det her modersmærke. Så det kan vi kalde den første succesfulde behandling. Så det her det er altså allerede året efter og månederne efter, at røntgen han har offentliggjort sin opdagelse. Vi skal også lige nævne en anden interessant opdagelse, der finder sted her i 1896. I februar måned opdager Henri Becquerel fænomenet radioaktivitet. Så det vil sige, hvor røntgen han frembringer sin stråling fra et elektrisk apparat, så finder Becquerel ud af, at man kan få en eller anden form for stråling, som man får fra mineraler, man graver op fra jorden. Det er det, vi kalder radioaktivitet. Det er ægteparret Marie og Pierre Curie, som vi ser her, som i 1898 opdager det radioaktive grundstof radium, som bruges til strålebehandling helt op til moderne tid. Her ser vi i øvrigt Marie Curie stå her i sin laboratoriekittel. Det er også hendes brudekjole, en mørkeblå brudekjole, som hun efterfølgende anvender i laboratoriet. Henri Becquerel, han kommer her og begynder i 1901 så at strålebehandle med det her radium, og historien den går ofte på, at han ved et tilfælde går rundt med en lille radiumfyldt beholder i lommen på sin vest, og det giver ham en strålereaktion i huden. I virkeligheden så var det her forsøg med at udsætte sig selv for radiumbestråling allerede lavet året før en tysker ved navn Friedrich Walkoff, som havde spændt en beholder med 270 mg radium fast til sin arm i et stykke tid, og det giver ham jo så en strålereaktion, og det her forsøg det kendte både Curie og Becquerel, men Becquerel han gentog i øvrigt forsøget på sig selv. Hvorom alting er, så blev Henri Becquerel inspireret til at besøge en læge, som han kendte, på et hospital i Paris, og sammen så gik de så i gang med at eksperimentere med radiumbestrålinger eller radiumbehandlinger af patienter. Og det blev som bekendt en kolossal succes. Radiumbehandlinger det blev udbredt til hele verden på ganske kort tid. Her ser vi for eksempel et billede fra St. Vincent's Hospital i Melbourne fra 1905. Her sidder patienter og strålebehandler sig selv med radium.
de strålebehandler i ansigtet, og vi er i Australien, så det kan være, at vi taler hudkræft. Jeg kender ikke de nærmere omstændigheder ved billedet, men det er i hvert fald meget sandsynligt. Og i 1913 så åbner så den første danske radiostation i Danmark, det foregår i København. Maria Pierre Curie, de deler så Nobelprisen i fysik med Henri Becquerel i 1903, og i 1911 så gav man for øvrigt også lige Marie Curie en Nobelpris i kemi for sit arbejde med radioaktive stoffer. Historien om de danske radiostationer begynder for alvor i 1912. Det år, der dør kong Frederik den 8. Og så stifter man efterfølgende Radiumfondet som en mindefond for kongen. Man laver en landsindsamling, som resulterer i et indkøb af 434 mg radium, hvilket sådan set er en ganske betydelig mængde. Her er en avisartikel fra Randers Amtsavis i august 1912 indsamling til et radiumfond. Radium det købes fra Standard Chemical Company, som ligger syd for Pittsburgh i USA og laver rigtig meget radium på den her tid til hele verden. Og på det tidspunkt der bruger firmaet 500 tons uranmalm, 500 tons kemikalier, 10.000 tons destilleret vand og 100.000 tons kul for at producere, hold nu godt fast, et eneste gram radium. Så det er ikke så underligt, at det her det koster rigtig mange penge. Det her billede det er fra en lignende landsindsamling. Den foregår så i 1921, men det er et interessant billede, fordi at heroppe der genkender man måske Nobelprismodtageren Niels Bohr, som deltog i det her arbejde, der foregik her omkring med at udbrede radium. I 1928 så bliver det her radiumfond, som starter her, det går hen og bliver til det, som vi i dag kender som Kræftens Bekæmpelse. Den første radiostation åbner så året efter landsindsamlingen, nemlig i 1913. Det foregår på det kongelige Frederiks Hospital, som ligger i Amaliegade i København. Og året efter så åbner radiostationen på Kommunehospitalet i Aarhus. Her er et billede fra Kommunehospitalet. Det er nok taget et par år før åbningen af radiostationen, men det er sådan et tidstypisk billede, som viser hovedbygningen her, bygning 1 på Kommunehospitalet. Og det var faktisk her, radiostationen den startede. Her er et andet billede, det er fra 1935. Det er der, hvor afdelingen får sin nye bygning, det der hedder, i dag hedder bygning 5, hvor afdelingen har ligget helt frem til moderne tid. Den har så heddet forskellige navne. Først hed den radiostationen, så blev den omdøbt til onkologisk afdeling, og senest har den heddet kræftafdelingen. En sjov historie fra indvielsen af radiostationen i Aarhus her fra 1914, blev faktisk beskrevet i ret stor detalje i en artikel i Jyllandsposten. I det radium, det skulle transporteres fra København af den gode professor Fischer, så mister han desværre sin taske med radium på færgen til Aarhus. Det var en ung garder ved navn Huneus Mortensen, der skulle på orlov, og som ved en fejl tog tasken med fra færgen og videre hjem til sine forældre i Randers, hvor det lykkedes politiet at opspore indholdet. Og det kan man altså læse i den her avisartikel. Det er bare et udsnit af den her. Det er en ganske lang artikel, der er meget stor detalje, fortæller, hvordan radium det forsvandt på vej fra København til Aarhus. I det hele taget er stråling noget, man ikke bekymrer sig ret meget om på den her tid. På den her slide vil jeg prøve at vise en række reklamer for produkter, der på en eller anden måde er relateret til stråling. Det er produkter, der er lanceret i den første halvdel af 1900-tallet. Den første her, det hedder Toradia, som er en hudcreme eller hudpuder, som man altså indeholder noget radioaktivt materiale. Formentlig ikke en ret stor stråledosis. Det er ikke sådan, man får sår af det eller sådan noget. Så er det nok ikke blevet nogen succes. Men der er lige nok til, at man kan måle det, og man har troet, at det her har været sundt for huden. På plakaten her ser vi en Dr. Alfred Curie, en mand, som for øvrigt på ingen måde er relateret til hverken Marie eller Pierre Curie. Det her produkt det er en drikkevandsbeholder, som er foret på indersiden med radium. På den måde kan man altså strålebehandle sit drikkevand faktisk. Og jeg tror, tanken bag det her, det er, at man nede i de centrale Europa, i de her kurbade, man har hernede, har man fundet noget baggrundsstråling i det vand, man har brugt i kurbadene. Så har man tænkt, at det er jo nok strålingen, der gør, at kurbadene har succes, så derfor så kan man også strålebehandle sit eget drikkevand. De her beholder, de findes stadigvæk rundt omkring, blandt andet på Science Museet i London. Og man har undersøgt det vand, der er i. Det er på ingen måde blevet radioaktivt eller har reststråling på nogen måde. Men man finder til gengæld en stor del tungmetaller i vandet, så sundt har det ikke været. Det her det er datidens Viagra. Det er en lille stikpille med radium i. Vita Radium Suppositories for Restoring Sex Power. Så det var altså det, man havde troet, at det her det kunne gøre noget ved potensen, hvis man havde problemer med den. Recommended for Sexually Weak Men, står der hernede.
Det er ikke kun indholdet af radioaktivitet, man har brugt. Man har faktisk også brugt det som et varemærke. Det her, det er smør, hvor man altså i navnet, i varemærket, skriver radium, radium brand. Så der er ikke radium i det her smør, men man bruger radium som et varemærke for at fremhæve smørets positive egenskaber. Det ser vi også i de her atomic razor blades efter 2. verdenskrig, hvor atombomberne kommer frem. Jamen, så kan barberblade altså også være atomic. Eller hvad med radium tændstikker eller X-ray furniture polish. Så man har virkelig brugt det her som varemærke, fordi man har tænkt, at stråling, det er noget godt. Det her, det er et produkt, der rent faktisk indeholder radioaktivitet. Det er Duramat radioaktivt tandpasta, som også har været markedsført i Tyskland. I kølvandet af 2. verdenskrig, der kommer der en række nye tiltag på kræftområdet. Dels så ser vi introduktionen af kemoterapi, som har sine rødder i erfaringer med krigsgas fra både 1. og 2. verdenskrig. Og dels så ser vi, at introduktionen af kernereaktoren, som udover kan skabe energi, kan produceres til at skabe nye radioaktive isotoper. I 1951 så foretager man den første koboltbehandling, som foregår i Canada, hvor man netop har fremstillet kobolt-60-isotopen i en atomreaktor. Og det kan gøres relativt billigt i forhold til det naturligt forekommende og meget dyre radium, som man tidligere har brugt. Og kobolt har også en radioaktivitet, som er 1.100 gange større end radium. Og det er en stor praktisk fordel. Vi ser her, at behandlingen den ordineres ud fra en eller anden given feltstørrelse, og man har en given afstand, som man måler her, og så giver man ellers i et vist tidsrum den stråling, der skal gives til den her patient. Apparatet det døbes året efter i 1952 koboltbomben af det kanadiske Macleans Magazine, til ligesom en anprisning af kernekraftens fredelige udnyttelse. I virkeligheden har man allerede siden 1912 talt om radiumkanoner og senere også radiumbomber, så den her militære sprogbrug, som stadigvæk findes i moderne journalistiske beskrivelser af vores såkaldte strålekanoner, den går faktisk over 100 år tilbage i tiden. Her ser vi så nogle danske avisartikler fra Aarhus Stiftstidende fra 1959 i forbindelse med en levering af kobolt til en dansk radiumstation. Kæmpe koboltkanon til den sværeste kraft, professor Karl Kraft til England for at se kanonen, som man håber at få til Aarhus. Og hernede 5 gram metal kan redde liv. Koboltbomben kom i formiddag til Aarhus fra engelsk atomreaktor. Den sidste aktør i moderne stråleterapi, som vi skal have på banen, den finder vi her i 1953, hvor man i England begynder at behandle med en lineær accelerator. Det foregår på Hammersmith Hospital i London, og en lineær accelerator kan man nok i virkeligheden sammenligne lidt med det røntgenapparatur, som røntgen selv sad og arbejdede med i 1895. Men forskellen det er, at en lineær accelerator den kan skabe en meget mere intens og meget mere energirig stråling, og dermed så kan man behandle meget dybere ind i kroppen. Og modsat radium, jamen, så kan man jo, og det lyder også ligesom røntgenrør, så kan man tænde og slukke for strålingen efter behov. Det bringer os frem til i dag, hvor vi skal se på det udstyr, vi bruger i den moderne klinik. Vi behandler stadigvæk med radioaktive kilder. I dag hedder det ikke længere radium eller kobolt, man bruger typisk iridium, og kilden er opbevaret inde i sådan en stråleafskærmet beholder her, hvor den ligger trygt og godt, hvor personalet kan gå rundt udenomkring og være strålebeskyttet. Når behandlingen den så skal gives, så forlader personalet patienten, og så kører den radioaktive kilde automatisk ud af maskinen gennem de her små huller her, et hul ad gangen, og så kan den køre gennem en række tilsluttede kateter ind i patienten, og så strålebehandler den på nogle meget nøje bestemte positioner, faktisk inde fra midten af det syge område. Det er rigtig, rigtig smart. Vi bruger også stadigvæk røntgenrør, og grundprincippet er fuldstændig det samme, som det apparatur, røntgen selv sad og rode med en sen fredag eftermiddag tilbage i november 1895. Moderne røntgenrør de bruges til at give en forholdsvis energisvag stråling, som kun trænger ganske kort ind i kroppen, men som til gengæld er en fremragende behandlingsform til f.eks. almindelig hudkræft. Den helt store arbejdshest, det er dog den lineære accelerator, som jo blev indført i London i 1953. Det er med den her yderst komplicerede højteknologiske maskine, vi i dag giver mellem 250 og 300.000 strålebehandlinger om året på landsplan. Og det er den her type strålebehandling, vi skal kigge nærmere på i resten af foredraget. Nu har vi været gennem nogle af de vigtigste punkter i stråleterapiens historie, og vi skal så se nærmere på nogle af de fysiske, biologiske og teknologiske aspekter ved strålebehandling med en lineær accelerator. Helt grundlæggende så omhandler strålebehandling to ting, dosimetri og geometri. Dosimetri det betyder måling eller bestemmelse af stråledosis, og geometri jamen det henviser jo til den rumlige præcision.
Og det her, det er i virkeligheden den vigtigste slide, jeg har i mit foredrag. Så hvis du glemmer alt andet, så husk i det mindste på det her. Strålebehandling handler om at give den rette dosis på det rette sted. Ganske enkelt. Og det kan lyde meget nemt, men i praksis kan det være temmelig udfordrende. Husk på, at patienterne de skal ligge på præcis samme måde hver eneste gang, de får behandling. Og nogle patienter skal måske have 30-40 behandlinger, skal ligge på fuldstændig samme måde. Deres anatomi skal være fuldstændig ens for hver gang. Og her tænker vi også på indhold af mave og tarm og blære osv. De må ikke bevæge sig undervejs, så faktisk så vil det være en rigtig stor fordel, hvis patienterne ikke trækker vejret. Og nu er det jo faktisk det, vi prøver at få patienterne til at blive ved med. Så for at lave moderne stråleterapi, så benytter vi os af en frygtelig masse højteknologi til at understøtte, at vi leverer en meget præcis strålet dosis på et meget veldefineret sted inde i kroppen. Og det skal vi kigge lidt nærmere på. Når vi taler stråling, så mener vi ioniserende stråling. Og at stråling det kan være ioniserende, det betyder, at den har energi nok til at løsrive elektroner fra kroppens atomer og molekyler. Og det kan så forårsage skadelige biokemiske reaktioner. Stråling i sig selv kan være rigtig mange ting. Det kan være en stråle af vandstråle for eksempel. Ikke? Inden for fysikken taler vi måske en strøm af partikler som elektroner, protoner, neutroner osv. Men her i foredraget vil vi fokusere på noget andet, nemlig elektromagnetisk stråling, som for eksempel kan være røntgenstråling. Der taler om bølger af elektriske felter og magnetiske felter, der udbreder sig med en vis energi og bølgelængde og frekvens. Men bare roligt, det her foredrag, det skal ikke redegøre i stor detalje for fysikken bag elektromagnetisme. Lad os i stedet se på nogle eksempler på elektromagnetisk stråling, som vi faktisk kender en del af bare fra hverdagen. Der kan fx være tale om radiobølger, AM-radio og FM-radio, som vi kender. Der kan vi tale om mikrobølger, for de af jer, der har en mikrobølgeovn derhjemme. Og der er også tale om en mobiltelefon, som bruger faktisk mikrobølger til at tale med antennen. De står her ved siden af hinanden, fordi den stråling, der er inde i en mikrobølgeovn, er i virkeligheden den samme, som kommer ud af en mobiltelefon. Og hvis man måler rigtig godt efter med sådan en scanner, så kan man faktisk godt måle, at hjernen den stiger en lille smule i temperatur, når man taler i mobiltelefon, for det er den samme stråling, der kommer derfra. Så kan der være tale om radarstråler, der kan være tale om varme stråling, infrarød stråling her i form af en radiator, synligt lys, som kommer ud af en lampe eller en lommelygte, det er også elektromagnetisk stråling. Ultraviolet lys, her bare i form af solen, jeg har sat ind, er også elektromagnetisk stråling. Røntgen stråling og gammastråling, radioaktiv stråling, som vi har sat helt her yderst til højre, er også en elektromagnetisk stråling. Bølgerne hernede til venstre, som er sat her, har relativt lav energi. Man taler om, at det har en meget stor bølgelængde. Og kommer vi længere op herop til højre, så får strålingen mere og mere energi per bølgeenhed. Så strålingen hernede har faktisk ikke energi nok til at foretage den biokemiske skade i kroppen. Der kan selvfølgelig stadigvæk være tale om, at får man bølgeenheder nok, jamen så kan man godt få nogle termiske effekter og noget opvarmning, som selvfølgelig godt kan skade kroppen, men der er ikke tale om nogle ioniserende effekter, der forekommer hernede. Det er først, når vi passerer herop forbi det ultraviolette lys og kommer op mod røntgen og gammastråling, at strålingen den begynder at blive ioniserende, og dermed kan den skade kroppen på celleniveau, på biokemisk celleniveau. Og det, vi bruger til strålebehandling, er typisk de her røntgenstråler. Lav soft x-rays, lav energi eller meget hård røntgenstråling, det vil sige meget energirig røntgenstråling. At forklare biologisk set, hvad der sker inde i en celle, der udsættes for ioniserende stråling, det er vældig kompliceret, og jeg vil bare give nogle enkle aspekter af det. Det er et helt foredrag i sig selv, hvis man skal gå ind i strålebiologien. Men vigtigst er det at vide, at ioniserende stråling det skader DNA'et inde i cellerne. Og der findes forskellige mekanismer. For eksempel så kan strålingen direkte ramme DNA-molekylet og ionisere det og ødelægge det. Men ofte så sker ioniseringen faktisk i den væske, som omgiver DNA-molekylet. Det kan skabe det, der hedder frie radikaler. Det er stærkt reaktive molekyler, som så efterfølgende kan kollidere med DNA-molekylet og forårsage skaden af selve DNA'et. Uanset mekanismen, så er effekten altså, at stråling forårsager skade på DNA. De her skader, de sker ikke bare under strålebehandlingen, de sker også i kroppen på dig selv lige nu, mens du sidder og hører mit foredrag, fordi vi er jo altid udsat for bare en lille smule stråling, baggrundsstråling. Og heldigvis så er kroppen så smart indrettet, at langt de fleste skader, der sker i DNA, det kan kroppen selv reparere. Så vores opgave med strålebehandling, det er faktisk at give så stor en stråledose, eller så stor en intensitet af stråling, at cellerne ikke længere kan reparere de skader og faktisk går hen og dør.
Den proces, den sker både i syge kræftceller, det vi kalder tumorceller, og det sker også i raske celler. Med andre ord, strålebehandling, det giver bivirkninger, og det kan vi aldrig komme helt udenom. Hver eneste celle har forskellige strålefølsomhed. Der er nogle celler, der reagerer meget stærkt på stråling, og der er nogle, der er meget modstandsdygtige over for strålingen. Så det betyder forskellige typer rask væv, som jo også påvirkes af strålingen. Jamen der er noget igen, der kan tåle meget stråling, og der er noget, som vi meget hurtigt giver bivirkninger i. Men det har altså også betydning for tumorcellerne, fordi kræft er jo celler, der kommer fra forskellige steder i vores krop. Så strålefølsomheden af brystkræft er ikke det samme som lungekræft eller nyrekræft eller hudkræft osv. osv. Hver eneste type kræft har en helt bestemt strålefølsomhed, som man skal tage højde for, når man tilrettelægger sin strålebehandling. Vi behandler også fraktionerer, det vil sige en strålebehandling vil for langt de fleste patienter blive delt ud over rigtig mange enkeltfraktioner. Altså nogle patienter kommer jo ind næsten hver dag i 2 måneder og får en lille smule stråling. Man kunne godt give hele strålebehandlingen på én gang, men problemet er netop det her med bivirkninger. Og nu igen, strålebiologien den er meget komplekst, men et enkelt element, der gør, at man fraktionerer, det er det her med, at det raske væv det reparerer sig selv bedre end det syge væv. Og det gør faktisk, at man mindsker bivirkningerne ved at sprede det ud over mange fraktioner. Så gav man hele strålebehandlingen til tumoren for at slå den ihjel på én gang, så kunne man faktisk komme ud for, at bivirkningerne ville blive særdeles voldsomme, måske endda dødelige, så man ikke vil kunne give strålebehandling. Men når man deler det ud over mange fraktioner, så kan det lige pludselig godt lade sig gøre, så bliver bivirkningerne faktisk tolerable. Her ser vi en model af vores lineakselerator, som altså frembringer den her energirige røntgenstråling. Og når man kalder det en accelerator, så er det fordi, man har sådan et accelerationsrør. Det er altså en fysisk mekanisme, som kan accelerere ladede partikler op til meget store hastigheder og meget høje energier. Og det vi accelererer op, det er elektroner, som bliver dannet hernede for enden. Og så får man accelereret elektronerne op og laver en elektronstråle, meget energirig elektronstråle, som man så gerne vil have omdannet til røntgenstråling. Og det man gør, det er, at man sender den ind i sådan en metalklods. Faktisk så sender man den i første omgang forbi metalklodsen her, og så rundt i et magnetfelt, og så ned den her vej, sådan at strålingen kommer ned mod patienten hernede. Så selve gangen igennem, den ser sådan her ud, accelereret op rundt i magnetfeltet, rammer en metalklods, hvor elektronerne bliver bremset ned, og når energirige ladede partikler bliver bremset ned, så udsender de simpelthen deres energi i form af et blandt andet røntgenstråling, som kommer ned igennem maskinen her og ned mod patienten. Der sidder en masse udstyr heroppe til at forme strålingen, til at måle strålingen og til at afgrænse strålingen, det vi kalder kolimerer. Det er simpelthen nogle store metalklodser, der sidder hernede. Og allernederst hernede, der sidder sådan nogle, også en kolimator, man kalder det en multi-leaf kolimator, eller MLC, det vil sige en kolimator til at afgrænse strålingen, men bestående af en masse metalblade, sådan at man kan forme strålefeltet fuldstændig, som det passer ind. Så sådan en lineær accelerator her, skal man altså tænke på som ja, en form for lommelygte, der kan tænde og slukke og lyse med røntgenstråling med meget høj intensitet og meget høj energi. Kigger vi nærmere på MLC'en, så er det altså sådan en anordning her, som i den her version har 120 af de her metalblade. 120 blade, som alle sammen kan køre uafhængigt af hinanden og forme strålefeltet fuldstændig, som man ønsker det. Så det vil sige, at stråler man ind mod patienten med, lad os sige, 4 forskellige stråleretninger, så kan man lynhurtigt forme 4 forskellige strålefelter, så det passer lige præcis til den enkelte patient fra de her retninger, man har valgt at stråle ind fra. Før i tiden, før man introducerede den her teknologi, så skulle man i stedet for støbe 4 forskellige blyklodser, og dem skulle man så manuelt ind og sætte ind i stråleacceleratoren mellem hvert eneste strålefelt. Sådan en MLC her, den kan mere end bare at forme det enkelte strålefelt. Man kan faktisk også, i stedet for at man bare har bladen her står stille, så kan de faktisk også køre frem og tilbage, mens man afgiver strålingen. Den teknik, den hedder intensitetsmoduleret radioterapi, eller IMRT, som vi kalder det. Og lad os prøve at se et eksempel på det, når vi nu starter den her lille animation. Så man tænder for strålingen, og så begynder de enkelte blade her at køre. Og afhængig af, hvor hurtigt de kører, og hvor stor åbningen her imellem dem er, så kan man altså modulere stråleintensiteten hen over strålefeltet, og skrue op og ned for strålingen fuldstændig, som man ønsker det.
I praksis kan det se sådan her ud. Det her det er et rigtigt strålefelt, der er afgivet til en patient med kræft her i halsregionen. Vi ser herovre til venstre, der er en farveskala, der viser en fordeling af dosis nede fra blå, meget lav dosis, op over grøn, gul, rød og lilla, til hvor man giver en meget høj stråledosis. Og i stedet for at lave et ensartet strålefelt, som man stråler ind fra en given retning, så kan man lave her, at man intensitetsmodulerer det, skruer op for strålingen lige her, meget op for strålingen herop, lidt lavere her i det gule, grønne og ingen stråling herop. Så det kan man altså modulere hen over strålefeltet. Den her teknik, den gør det muligt at lave en meget mere kompleks strålefordeling inde i patienten, end bare med almindelige åbne strålefelter, som vi kalder det. Og formålet det er jo som altid at give en meget høj dosis til det syge væv, og samtidig skåne de mest følsomme raske organer, som ligger lige ved siden af, skåne dem mest muligt. Og det er IMRT en særlig god teknik til. Nu har vi jo så allerede set på to forskellige behandlingsteknikker med strålebehandling, men der er sådan set flere endnu, så lad mig prøve at give på den her slide et lidt bedre overblik. Vi har talt om det, der hedder åbne felter, man kalder det også 3D-konform radioterapi. Og kort fortalt, så kan vi se et strålefelt hernede. De grønne blade her, det er de her MLC-blade, de står stille. Og så stråler man en ensartet dosis ud på patienten, der ligger herinde, og samtidig så står acceleratoren også stille, mens man afgiver det enkelte strålefelt. Ser vi i stedet for det, der hedder intensitetsmoduleret stråleterapi, IMRT, så er forskellen, at MLC-bladene nu bevæger de sig, mens man afgiver strålingen. Acceleratoren den står stadigvæk stille. En ny teknik, som man har indført, hedder, jamen den har også flere navne. Man har kaldt det Rapid Arc, man kalder det VMAT, man kalder det ARC-terapi. Og her går man ligesom skridtet videre, hvor igen de her MLC-blade, de bevæger sig, men nu vil acceleratoren faktisk også bevæge sig. Så den kører faktisk rundt og stråler ind fra flere forskellige retninger, samtidig med, at man afgiver behandlingen. Det næste skridt, som vi ikke har med her, det vil sådan set være, at acceleratorlejet med patienten måske også vil bevæge sig samtidig med, at man afgiver den her stråling, men der er vi ikke helt kommet til endnu. Som sagt, så var forløberen for de her MLC-blade, det var de støbte blyblokke, som vi skal se nu. De ser sådan her ud. Her er nogle eksempler på, hvordan de kunne se ud. Så det er altså nogle blyblokke med huller i, hvor strålingen kommer igennem, og de her blokke skulle altså ind og manuelt løftes op og monteres i acceleratorhovedet af behandlingspersonale før hvert eneste strålefelt. Alle de her behandlingsteknikker, de udgør sådan en teknologisk udvikling, som har fundet sted gennem årene. Og lad mig prøve at sætte nogle årstal på, for hvornår teknikkerne indførtes bare her i Aarhus, som er det, jeg kender til. Den første MLC, den fik vi i 1998. Men da udskiftning af acceleratorer, det er sådan en gradvis proces, så havde man faktisk stadigvæk blyblokke på en af acceleratorerne helt ind til 2007, så der har været en stor overlapsperiode. Vi behandlede den første patient med IMRT-teknik i 2005, og i 2009 indførte vi den her ARC-terapi eller VMAT-teknologi. Nu skal vi se på, hvordan man i praksis foretager en strålebehandling af en patient, og det deler vi op i to afsnit. Først et afsnit om forberedelse til strålebehandling, og derefter et afsnit om selve behandlingen. Lad os starte med at få et overblik over et strålebehandlingsforløb for en patient. Det første, man kommer til, det er udredningen. Og der har lægen en lang række værktøjer, som man kan bruge. Man kan palpere sig frem, altså måske mærke efter her, om der er nogle hårde knuder under huden. Man kan bruge ultralyd, røntgen, forskellige scanningstyper og eventuelt også biopsi. Og det her det er jo vigtigt, fordi at strålebehandling er en lokal behandling. Det vil sige, at vi behandler kun det, man vælger at stråle på. Og ikke nok med det, så skal vi også vide, hvad det er for nogle celler, sygdommen den kommer fra, fordi at hver eneste celletype har sin helt egen strålefølsomhed. Så det har vi brug for at planlægge strålebehandlingsforløbet. Når man så har besluttet, at en given patient skal i strålebehandling, så det første, man vil opleve, det er at komme til en form for fixation. Det kan gøres på mange forskellige måder, og det her det vender vi tilbage til. Her er der bare lige taget et enkelt eksempel med en patient, der ligger i sådan en ansigtsmaske og nærmest ligger spændt fast her på lejet. Som sagt, det vender vi tilbage til. Det næste patienten oplever, det er at komme ind i en CT-scanning. Det foregår også i det her fixationsudstyr, så vi ligesom får dannet et billede af, hvordan patienten ligger, når man er lejret i det her fixationsudstyr. Så kommer scanningen op til lægen, måske er der også radiografer indover, som indtegner på de her CT-scanninger.
man simpelthen ender tegne på hvert eneste CT-snit her, hvor man først definerer, hvad er det raske væv, som er særligt følsomt over for stråling, og som vi skal passe ekstra godt på, og så selvfølgelig tegne det syge område, hvor er det, at sygdommen sidder, hvad er det for nogle områder, vi skal have strålet med i vores behandling. Så kommer man til dosisplanlægningen. Her sidder en, det vil typisk igen være en radiograf eller en hospitalsfysiker. Og her sidder man og vælger, hvad er det for en behandlingsteknik, der skal bruges. Er det IMRT, er det ARC-teknik osv. osv. Og hvilke feltretninger stråler man ind fra. Og så foretager man simpelthen en beregning af, hvordan ser dosisfordelingen ud inde i patientens indre. Og man kan tegne nogle grafer, der viser for de enkelte organer, hvordan strålingen den fordeler sig der. Det foregår jo baseret på den stråledosis, som lægen har ordineret, og det er også lægen, der kommer og godkender planen, fordi lægen skal selvfølgelig have ansvar for behandling, men lægen skal måske også tage stilling til, om man kommer til at gå på kompromis med nogle af de ønsker og krav, som lægen har, fordi det er ikke altid, man kan overholde det, der er blevet bedt om. Nogle gange så laver man 2-3 forskellige dosisplaner, og nogen har måske fuld dosis til det syge område, men så kommer man også til at overdosere et rask organ. Så kan man også prøve at gå på kompromis med den dosis, der gives til det syge område, for at spare de raske organer. Så det er et kompromis, man nogle gange bliver nødt til at tage, og det er lægen, der skal godkende den endelige dosisplan. Så er der et skridt, der hedder dokumentation, som er vigtigt, fordi kroppen den husker den stråledosis, den har fået. Så kommer patienten tilbage med et recidiv, altså tilbagefald, og skal have en ny strålebehandling. Eller hvis patienten måske mange år senere får en ny uafhængig kræftsygdom, som sidder i nogenlunde samme område, så skal vi kunne dokumentere, hvor meget kroppen har fået af stråling. Fordi det betyder rigtig meget. Kroppen husker det, og derfor så kan vi ikke bare genbestråle, som om at det er en helt ny sygdom. Vi skal simpelthen tilpasse vores kommende behandlingsplan ud fra den, vi er ved at lave lige nu. Så er der et lovbestemt krav om, at der skal være noget kvalitetssikring, altså en uafhængig kontrol af dosis. Og det er sådan set mange forskellige skridt, der her ligger ind over. En af tingene, man kan gøre, det er at tage et helt andet planlægningsprogram, altså noget software, og genberegne dosis for at se, om de to programmer er enige i den dosis, der er beregnet. Man kan også gå ind og lave noget maskinspecifikt, sikre sig, at den stråledosis, der kommer ud af acceleratorhovedet, er korrekt, og at MLC og kollimator og sådan noget bevæger sig og indstiller sig fuldstændig, som man kræver. Og endelig kan man, der hvor patienten egentlig skal ligge, stille noget måleudstyr op, og så kan man afgive hele sin strålebehandling ned i det her måleudstyr og se, at det er den rette dosis, der kommer ind i det her udstyr. Så er man så klar til behandlingen. Den kommer vi også tilbage til. Og endelig vil jeg også lige sætte efterkontrol på i det her forløb, fordi efterkontrol er også vigtigt. Man kan ikke umiddelbart efter strålebehandlingen er færdig bare lave en scanning og så se, om hver eneste kræftcelle er død. Det kan ikke lade sig gøre. Der kan godt ligge nogle fungerende kræftceller tilbage, som man først får set, når de her celler har vokset sig til en lille tumor igen. Og efterkontrol kan nogle gange være flere år, måske op til 5 år, før man egentlig bliver afsluttet fra afdelingen. Hvis vi lige udpeger nogle nøglepunkter i det her forløb, det vil sige fixation, CT-scanning, indtegning, planlægning og behandling, så lægger vi lige dem her op øverst på sliden. Og så kan man følge med i, hvor i processen vi er, når vi nu går lidt, i lidt større detalje med de enkelte punkter. Lad os starte med at se lidt på forskellige former for fixationsudstyr. Formålet med fixation det er, at patienten skal ligge på fuldstændig samme måde, når man scanner patienten og når man så behandler patienten. Og det kan altså godt være 30-40 gange, man skal ligge på en ensartet måde. Man fixerer patienter på mange forskellige måder, afhængig af, hvor i kroppen sygdommen befinder sig. Men man gør det i virkeligheden også lidt forskelligt fra afdeling til afdeling rundt omkring, bare i Danmark og i hele verden også. En måde at fixere på, det kan være at lave sådan en pude hernede, en underskal, som vi også kan kalde det. Det er sådan en pose med små krøjerkugler i, altså lidt ligesom en sækkestol. Og når man lægger sig i en sækkestol, så tilpasser den sig kroppens form. Men det interessante ved denne her, det er, at man kan suge luften ud af den, og så bliver den fuldstændig hård, og så har man faktisk lavet sådan en afstøbning af kroppens anatomi. Det kan man så supplere med sådan en plastikmaske, som man former efter kroppen, og i det her tilfælde går den også ned over skuldrene og fastholder patienten. Så det er en måde at gøre det på. Samme type patient, altså op i hoved, hals eller hjerneområdet, kan man fixere på den her måde, hvor man har sådan et bord. Nu går, hvor vi før havde masken, der gik ned over skuldrene, så vælger man nu sådan nogle fastmonterede skulderstøtter, som kan sidde her og bevæges frem og tilbage og tilpasses patientens anatomi. Og så har man kun sådan en lille nakkepude her, så man igen her suger luften ud af, og så former efter patientens hovedform.
Og igen supplerer man det her med en maske, som man kommer ind over ansigtet og spænder fast på lejet her. Så det er to måder at fixere sådan en patient, når det er hovedet, vi har med at gøre. Er man længere nede i bækkenet for eksempel, så er det nogle gange nok at have sådan en pude, der man giver en højde, som styrer knæenes position, og så har man sådan en fodstøtte her, som styrer vinklen på benene og fødderne. Og det kan være nok til, at man faktisk helt op i bækkenregionen ligger meget reproducerbart. En brystkræftpatient vil typisk ligge på sådan et bord her, der er en nakkepude her, som man ligger med hovedet i, og så er der sådan en skråtstil plade og sådan et endestop hernede, som man ikke glider ned af det, og så er der sådan nogle armholdere her, og så vil man typisk ligge med den ene arm op over hovedet, og på den måde have fuldstændig fri adgang til at stråle ind mod det syge brystvæv. Skal det være en mere præcis form for strålebehandling, så kan man lave sådan en afstøbning her af den hårde gane. Der sidder et lille hul i den her, som er forbundet til en slange, og så sætter man en lille pumpe på, så suger det her så faktisk fast op i den hårde gane, altså op i overmunden. Har man styr på overmunden, så har man faktisk styr på hele kraniet, fordi det hænger fuldstændig fast sammen med. Og det her apparatur kan man så skrue fast på lejet, og så ligger patienten faktisk fuldstændig fast og har meget, meget svært ved at flytte sig. Man kan i virkeligheden godt komme ud af den her selv. I kan se, der sidder sådan nogle splitter her, som patienten selv kan hive ud. Og gør man det, så kan man rejse op, hvis man af en eller anden grund føler ubehag eller bliver dårlig på en eller anden måde. Men det er altså noget udstyr, som man bruger til særligt højt fixeret patienter, særligt høj præcision, som man strålebehandler med. Før i tiden, så kunne man gå hen og gøre det på den her måde, hvor man har sådan en ramme igen af patienten spændt fast til lejet. Men bemærk her, at det her er invasive skruer, det vil sige skruer, der simpelthen er skruet helt ind igennem huden og sidder fast ind i kraniet. Så det er selvfølgelig en meget mere ubehagelig måde at fixere patienterne på. Men igen, at det her det er en måde, hvor patienten virkelig, virkelig ligger stille og reproducerbart fra gang til gang. Så her kan man igen lave en meget strålebehandling med en meget høj præcision. Men man vælger så at stråle ind fra alle retninger omkring patienten. Så det er ikke bare, hvis man har brækket en knogle, så tager man et enkelt todimensionelt billede. Her der stråler man ind fra alle sider for at tage billedet og får et tredimensionelt røntgenbillede. Her oppe i hovedet, og man kan se øjnene her, man kan se synsnerven, der går bagved, og man kan se hjernen, der ligger her om bagved. Det hvide her er knogler, og her har vi noget luft ind omkring næsehulen. Her der ligger der et eller andet, som man ser, det er ikke symmetrisk det her, det er fordi det her det er en hjernemetastase, som kommer fra, det kan være lungekræft eller brystkræft eller sådan noget. CT-scanningen er rigtig god til at vise forskel mellem tætheder, så forskel på almindeligt blødt væv og luft og knogle, det er den rigtig god til at vise. Og så kan vi altså bruge den til at beregne den stråledosis, som vores behandling afsætter. En MR-scanning er en helt anden type scanner. Man ligger inde i et magnetfelt, og så sender man nogle radioimpulser ind mod kroppen, og det reflekterer kroppen på en eller anden måde, som man kan bruge til at danne et billede. Og det, som MR-scanningen er særlig god til, det er at vise kontraster inde i det bløde væv. Man kan se herinde i hjernen, der er en masse struktur herinde i hjernen. Her kommer hjernestammen, her har vi lille hjernen. For at se øjet, der kommer der. Og se alle de her hjernevivler her. Det ser man ikke på samme måde over på CT-scanning. Det er MR-scanningen meget bedre til. MR-scanning er ikke den, der er god til at vise knogler og sådan noget, men det kan CT-scanning. Men MR-scanning kan til gengæld vise forskellige typer af væv inde i det bløde væv, der, og adskille dem fra hinanden. PET-scanning, det er sådan en aktiv scanning, hvor man sætter et kontraststof ind. Et radioaktivt kontraststof, og det som PET-scanneren så kan, det er, at den kan kortlægge, hvor i kroppen er det her radioaktive kontraststof. Så det der er hele ideen med en PET-scanner, det er, at man finder på noget kontraststof, som bliver optaget på bestemte steder i kroppen. Det kan fx være et sukkerstof, et radioaktivt sukkerstof, og sukker vil gerne ophobes i, de kropper, i kroppen i de celler, som deler sig rigtig meget, og det kan fx være kræftceller. Så her er et eksempel på en patient, der drejer rundt. Man kan se kroppen helt op fra hjernen. Hjernen lyser lidt op lige sådan her i kanten af billedet. Og det hænger også sammen med, at hjernen den opsuger noget af det her radioaktive kontraststof. Vi har blæren hernede, og det er fordi noget af det bliver udskilt af kroppen igen. Man kan også se nyrerne, som er her og her.
Og så er der altså en rigtig stor masse midt inde i bughulen her, som lyser op med det her kontraststof, og det er altså aktivt voksende tumorvæv. Så det er en helt anden type scanning, og ideen er så, at man ligesom prøver at kombinere de her scanninger. Så for eksempel her ser vi en MR-scanning og en CT-scanning, der er overlagt hinanden. Og man kan se lige her, der har man den her, der er også en metastase, der ligger her. Det er ikke de samme scanninger, men et andet eksempel på, at man kombinerer scanninger. Og her er der en lille metastase, som man kan se både på MR og på CT-scanningen. Her har vi så et billede af en patient, som ligger inde i en CT-scanner, og det foregår altså i fiksationsudstyr, hvor man så får taget det her tredimensionelle røntgenbillede. Man behøver ikke nødvendigvis at ligge i fiksationsudstyr, når man får lavet sin PET-scanning eller sin MR-scanning, bare det ligesom kan fusioneres, altså billederne kan integreres med hinanden på den her CT-scanning. Her er et eksempel på et CT-snit igen, og her er vi oppe, vi har nogle tænder og nogle kæbeknogler, og vi har rygsøjlen her. Så det er sådan et snit igennem hovedet. Og så kan man spørge sig selv, hvor sidder sygdommen? Og hvis man bare kigger på de her, det er jo, den her CT-scanning er jo bare en masse grå og hvide og sorte nuancer. Og hvordan skal en læge vide, hvor sygdommen sidder? Og det er jo heller ikke let, men det er sådan set sådan, at indtegningen er hele grundlaget for strålebehandling. Det er, vi strålebehandler kun på det, vi indtegner, så det er et rigtig vigtigt skridt. Og lægen har jo selvfølgelig en masse værktøjer til rådighed. Man har jo netop palperet, og man har måske formentlig også flere scanninger end bare den her CT-scanning. Så der er en masse undersøgelser, der er en masse klinisk erfaring, og så er der selvfølgelig hele grundlaget omkring det, der hedder røntgenanatomi. Jeg plejer at lave sådan en lille opgave, hvor jeg stiller sådan tre punkter op her, og så kan du tænke lidt over, om du kan gennemskue, hvor sygdommen sidder. Og ideen netop, når vi taler røntgenanatomi, så er det jo sådan, at nummer et heroppe, det ser vi faktisk også heroppe, det er symmetrisk. Så der ligger ikke 100% symmetrisk, men det er kroppen jo sådan set er jeg aldrig. Men man kan se, der sidder et eller andet herovre, som også sidder herovre. Så det er ikke det, der er afgørende. Så ser man noget, der lyser op hernede, som jo netop kunne være interessant. Det ser man faktisk også herovre. Det er ikke helt så tydeligt, men det er også symmetrisk. Og det, som lægen vil kunne se, det er, at lægen kan bladre op og ned igennem den her CT-scanning, og faktisk se, at den her fortsætter op. Og det er i virkeligheden en blodåre, som løber herop igennem kroppen. Den lyser lidt op, og det gør den, fordi at man har givet noget kontraststof i forbindelse med den her scanning. Kontraststoffet betyder netop, at der, hvor kontraststoffet er, lyser det op, og det løber altså i blodbanen her. Så vi ser i stedet for, at sygdommen sidder altså herovre. Der sidder sådan en stor diffus masse, som man ikke genfinder herovre på samme måde. Og der er sikkert også palperet her. Man kan måske mærke, at der er en knude herinde. Der er sikkert også taget en biopsi, og man kan se i mikroskopet, at der er altså nogle syge kræftceller i det her. Så det er det her område herovre, som lægen skal tegne ind og definere som grundlaget for strålebehandlingen. Når man har siddet og indtegnet på hver eneste lille CT-snit, så kan computeren generere sådan en tredimensionel model af, hvordan kroppen ser ud og hvor sygdommen sidder. Her er det en patient, hvor man har indtegnet de to øjne, man har indtegnet de optiske nerver, synsnerverne, man har indtegnet det, der hedder den optiske kiasma, altså der, hvor synsnerverne de krydser hinanden. Så har man hjernestammen, og så har computeren faktisk selv auto-indtegnet hele skelettet, så det, man har ikke siddet og tegnet på hver eneste snit og tegne knogler og sådan noget. Det kan computeren altså selv. Men derudover så har man fundet en stor hjernemetastase, der sidder herovre, og man har en lidt mindre hjernemetastase, der sidder herovre. Så det er på den her tredimensionelle computermodel, at dosisplanlæggeren skal ind og planlægge sin strålebehandling. Her er et billede fra en dosisplanlægning, hvor der sidder i det her tilfælde en fysiker og planlægger. Det kunne også være en radiograf, men man sidder altså med den her tredimensionelle model med hele CT-scanningen, med de indtegnede strukturer, både de syge områder og de raske områder. Så vælger man simpelthen, hvilken teknik skal jeg behandle med, og hvilke retninger skal jeg stråle ind fra. Og så får man så den færdige beregning af dosis her. Sådan en dosisplanlægning kan sagtens tage 15-20 minutter nogle gange. Andre tilfælde så tager det flere dage, afhængig af hvor komplekst det er. Så det kan godt, for mange tager det flere timer at lave en god dosisplan. Et eksempel på en dosisplan kan vi se her, hvor vi, ja, igen er vi oppe i hovedet. Vi har næsen, der ligger heroppe. Vi har næsehulen, det sorte her. De to store bihuler, der ligger her. Vi har lidt af øregangen i begge sider. Så har vi altså lillehjernen, der ligger her. Inde i lillehjernen, der ligger der en metastase.
Lægen har indtegnet den røde struktur herinde, og man kan ikke rigtig se på CT-scanningen, at der skulle være noget specielt. Men det er formentlig på en MR-scanning, som er registreret til det her billede, hvor man ser, at herinde, der ligger der altså noget, der skal strålebehandles. Fysikeren lægger nu en lille margin på, så det bliver til det blå område. I det her tilfælde er der 2 mm. Det er fordi, der er jo en masse usikkerheder i sådan en strålebehandling. Det er meget fint, at man på en scanning kan indtegne et meget bestemt område. Men vi ved godt, at i praksis, så ligger patienterne lidt forskelligt fra dag til dag. Så der vil altid være nogle usikkerheder. Og derfor lægger vi en lille margin til, og så er det det, vi strålebehandler. Opgaven er nu, lægen beder mig om at lægge, lad os bare i det her tilfælde lave en eller anden relativ stråledosis og sige, du skal have 100% af dosis inde i det syge område her, inde i den her metastase. Og jeg siger, fint, det kan jeg godt. Jeg lægger et strålefelt ind her om bagfra, og det giver 100% af dosis lige der, præcis som du ønsker. Så det kan godt lade sig gøre, hvis det eneste, man kigger på, det er at få den rette stråledosis ind i metastasen. Nu er det sådan, at røntgenstråling det afsætter mest herude i huden. Vi kan se, der ligger et maksimum på 114% lige her i knoglen, og så aftager det hele vejen her ind igennem kroppen. Det giver formentlig også for meget til hjernestammen og til slimhinderne herinde i næsehulen. Måske får vi et sår herude ved huden, måske ødelægger vi knoglen osv. Så man kan godt behandle metastasen, men man kommer til at give så mange bivirkninger, at behandlingen ikke vil kunne lade sig gøre. Så det, som dosisplanlægning går ud på, det er simpelthen at vælge nogle flere feltretninger, nogle forskellige feltretninger, som tilsammen giver 100% dosis, men på indgang- og udgangsdosis kun giver en brøkdel af den samlede dosis. Prøv nu at kigge på farveskalaen herude gennem næsehulen, fordi nu prøver jeg at lægge 2 felter ind, 3 felter, 4 felter, 5 felter, og tilsammen giver de 5 felter nu 100% hernede, men i de enkelte feltretninger, nu er der så kun en femtedel af dosis herude, og så kommer vi måske ned på et stråleniveau, som er acceptabelt over for bivirkningerne. Og det er sådan, vi vil planlægge den her strålebehandling. Måske endda med flere felter, det her det kunne sagtens være 8 eller 10 felter, man giver sådan en behandling. Samlet set kan det se sådan her ud igen, at det enkelte feltretninger, så her er der 2, 4, 6, 8, 9 forskellige feltretninger her, som tilsammen giver 100% af dosis ind i en metastase, men kun giver en 9. del af dosis på vej ind og ud igennem den raske hjerne. Det kunne også være en anden feltteknik, hvor man giver det, der hedder en ark, altså hvor akseleratoren bare drejer fra hele vejen rundt her og stråler ind fra rigtig mange forskellige retninger, men det tilfælde her er altså sådan enkelte felter, man lægger op. Her er en patient med 2 metastaser, og nu kan man godt begynde at fornemme, at der i virkeligheden er sådan lidt tredimensionelt puslespil i det her, fordi man skal have begge metastaser skal have fuld dosis, men man kan stadigvæk kun give en brøkdel af dosis på vej ind. Felterne skal ikke overlappe osv. Men det er sådan set en del af dosisplanlægningen, det er den her rumlige geometri, man skal have forståelse for. Og her er så et endnu mere ekstremt tilfælde. Igen er der 2 metastaser her, og man er oppe på 16 forskellige felter, der skal ind igennem hjernen på forskellige steder og ikke overlappe med hinanden. Vi har nu forberedt strålebehandlingen. Vi har set, hvordan man har scannet patienten, indtegnet target, valgt sin feltvinkler og sin behandlingsteknik, udregnet dosis, og man har kvalitetssikret behandlingen, og så er man så klar til at afgive selve behandlingen. Det vil vi prøve at vise som sådan en lille animation, så man sådan visuelt kan få en fornemmelse af, hvordan strålebehandlingen foregår. Animationen her er lavet i et program, der er designet til at undervise i strålebehandling, og det som man har gjort her, det er at tage en CT-scanning af en patient, hvor man har CT-scannet hovedet og lige ned til toppen af skuldrene, og så har man overført patientens behandling her til det her program, så det er en måde at visualisere på, hvordan sådan en strålebehandling foregår. Det første man gør, det er at lige lægge patienten op på light, så man ligger nogenlunde rigtigt. Der er noget fixationsudstyr, der skal tilpasses, og der er et lasersystem inde i det her rum, som man ser, som skal passe på nogle markeringer, der er på enten på fixationsudstyret, eller måske endda tegnet op på huden af patienten. Så ligger man sådan nogenlunde rigtigt, og man er klar til at gå i gang med strålebehandlingen. Sådan her ser det ud i virkeligheden. Man kan igen se, at der er et lasersystem derinde, og der er noget fixationsudstyr, der skal tilpasses, og så vil der typisk være 2 stråleterapeuter, som kan være radiografer eller sygeplejersker, som lige sørger for, at det hele det går rigtigt til.
Så forlader personalet rummet, fordi nu kommer der til at være stråling herinde. Det første, man skal gøre, det er, at man skal tage et røntgenbillede, der viser, om patienten nu også ligger korrekt. En ting er, om lasersystemet og de her ydre markører og hudmarkeringer rent faktisk ser rigtigt ud, men vi skal også ind og se, hvordan patienten ser ud indvendigt, og det gør vi ved hjælp af et røntgenbillede. I det her tilfælde vil vi prøve at tage en CT-scanning af, hvordan patienten ligger her og nu. Acceleratoren den kører om på den ene side af patienten, og så kører der sådan et par robotarme ud her på hver sin side, og det er en røntgenkilde, som sidder herover, og der er en billedplade på den modsatte side, som kan optage de her røntgenbilleder. Så det giver os mulighed for at tage et røntgenbillede af patienten. Men ikke nok med det, vi vil gerne tage en CT-scanning, og en CT-scanning er jo et tredimensionelt røntgenbillede, så derfor så skal vi, mens vi tager røntgenbilleder, så skal vi dreje apparaturet rundt om patienten. Det så sådan her ud, og hvis vi kigger igen ind i et rigtigt behandlingsrum, så kan det se sådan her ud. Her har vi en anden patient, som ligger med fixationsmasken på, og røntgenudstyret her, som er ved at optage billeder. Sådan her kan det se ud ude fra betjeningsrummet. Her sidder to stråleterapeuter og overvåger patienten. Man kan igen se ind på skærmen her, at røntgenarmen og røntgenudstyret er kørt ud, ser det også herovre på den anden side, og man er i gang med at optage røntgenbilleder, mens man drejer apparatet rundt om patienten. Det giver os altså en CT-scanning. Den CT-scanning skal så ligesom matches med den planlægnings-CT-scanning, man tog allerede under forberedelsesfasen. De to scanninger de skal matche fuldstændig perfekt, fordi så ved vi, at patienten ligger rigtigt. Her der ser vi et billede, hvor den ene CT-scanning den er rød, og den anden den er blå. Og hvis de ikke passer sammen, de her scanninger, så kan man se her, for eksempel hernede, at der er en blå bramme rundt om her, og der er rød her. Der, hvor de passer, så bliver det hvidt. Så de passer ikke ret godt. Der er en del farve her, der ikke helt ser korrekt ud. Så det, som computeren så går ind og gør, det er, at den lige laver en lille beregning af, om man skal flytte lidt med light, og så kan det se sådan her ud. Og så bliver det lige pludselig hvidt hele vejen rundt. Nu er der ikke længere de der blå og røde bræmmer omkring kraniet hernede. Så nu ligger patienten rigtigt. Og computeren har så regnet ud, at for at det her det skal lade sig gøre, så skal jeg måske flytte med lejet 0,5 mm til siden og 0,8 mm op, og jeg drejer lige 0,2 grader. Så jeg flytter simpelthen med lejet og flytter patienten på plads, sådan at vi baseret på røntgenbillederne har en patient, der ligger fuldstændig, som vi har planlagt det, da vi planlagde strålebehandlingen. Og rent grafisk, så kan det altså se sådan her ud. Her er vi igen tændt for laseren. Vi kan se, at den rammer det lille kryds, der er herinde i midten. Og så er vi altså klar til at flytte, baseret på vores røntgenscanning. Og så ligger patienten rigtigt, og vi er klar til at behandle. Som tidligere nævnt, så kan man give flere forskellige strålebehandlingsteknikker. Og i det her tilfælde, så har vi valgt den, der hedder intensitetsmoduleret strålebehandling, altså IMRT. Og der skal man vælge nogle bestemte feltretninger, og vi har valgt 6 forskellige feltretninger, som vi vil prøve at vise her, hvordan man afgiver. Nu er acceleratoren klar til at afgive det første strålefelt. Og det er altså IMRT, så det vil sige, at det er ikke et ensartet strålefelt, man giver hen over hele feltet. Man scanner ligesom stråling ved hjælp af de her MLC'er, der kører hen over strålefeltet. Det kan man ikke se i den her animation, men det viser i hvert fald den retning, man stråler ind fra. Så kører vi så videre om til den næste strålevinkel. Og videre til det tredje felt. Og dermed har vi afsluttet vores strålebehandling. Hele processen den tager måske kun få minutter, afhængig af hvor mange strålefelter der er osv. Det kan tage 3-4-5 minutter eller sådan noget den stil. Og meget af det, der tager tid, er egentlig at få patienten op på lejet, lejer patienten korrekt, tage sin CT-scanning, matche billederne, flytte lejet på plads, og så selve det med at afgive strålingen tager faktisk ikke ret lang tid. Hvis vi lige her til sidst kigger lidt på nogle af de fremtidige behandlingsformer, man kommer til at se, altså aktive forskningsområder, som skal gøre strålebehandlingen endnu mere præcis og endnu bedre, så kan man nævne sådan noget som åndedrætsbevægelse. Her har vi en CT-scanning, en tidsopløst CT-scanning, hvor man tydeligt kan se den lille hvide masse, der ligger herinde. Man har forsøgt at tegne den ind, den røde streg der, men tumoren hopper faktisk ind og ud af det, der er indtegnet, simpelthen på grund af åndedrættet.
Og det er jo en problemstilling, der er lige så snart man kommer ned i thorax eller abdomen, jamen, så er der en masse organbevægelse, som man bliver nødt til at tage højde for. Strålebehandling drejer sig jo om præcision, og når target her det bevæger sig, så kan det være svært at ramme. Så der er en masse forskning i, hvordan man tracker de her tumorer undervejs i strålebehandlingen. Og så kan man lave det, der hedder gating, hvor man tænder og slukker for sin acceleratorstråling, afhængig af, hvor tumoren den er hen. Man kan også tracke den aktivt og faktisk sørge for, at strålingen den ligesom følger den her tumor, der bevæger sig. Så det er sådan nogle behandlinger, der er på vej. Man snakker også lidt om det, der hedder dose painting, hvor man, nu har jeg sådan en isvaffel her, som skal forestille, ja, det skulle forestille en krafttumor, men man kender det her med at tegne ind, at område nummer 1, det skal have en helt bestemt farve, og område nummer 2, det skal have en anden farve osv. Hvis det nu er en tumor, vi ikke taler farver, så er det måske et spørgsmål om, at en tumor kan have forskellig strålefølsomhed rundt omkring, hvor nummer 1 måske er et område, som er meget følsomt over for stråling, og dermed ikke behøver helt så høj en dosis, mens område 3 er meget modstandsdygtigt over for stråling, og dermed skal man skrue op for strålingen. Så det her det er et tegn på, at man forsøger at lave meget mere skræddersyet og strålebehandling tilpasset den enkelte patients anatomi og tumor. Så det er også noget af det, man forsker meget i. Så er der det, der hedder adaptiv strålebehandling, og her har vi et eksempel på en tumor, der sidder nede ved siden af strobehovedet. Der sidder sådan en ordentlig masse her. Og der er to billeder. Den ene det er fra den scanning, vi har planlagt på. Det er den store tumor, og halvvejs gennem strålebehandlingsforløbet er tumoren faktisk svundet rigtig kraftigt ind. Og det er selvfølgelig godt, fordi det er et tegn på, at behandlingen den virker. Men det er også et problem, fordi når anatomien ændrer sig, så passer vores dosisplan ikke længere. Og når tumoren er væk, så vil strålingen trænge længere og længere ind i kroppen. Der er simpelthen mindre væv til at dæmpe den, og så kan den faktisk trænge helt ind og overdosere rygmarven og faktisk skade patienten. Så adaptiv strålebehandling er en betegnelse for, at man tilpasser strålebehandlingen undervejs i forløbet. Ultimativt set kunne det være det, der hedder plan of the day, hvor man hver eneste dag på sin CT-scanning lige hurtigt tilpasser strålebehandlingen dagens anatomi. Det er ikke kun relevant her ved hud-hals-patienter, det er i høj grad også relevant ved for eksempel lungekræftpatienter. Og når vi kommer ned i abdomen og pelvis, tarmindhold, blæreindhold osv., det er noget, der ændrer sig fra dag til dag, hvor det også kan være relevant. Endelig kan vi nævne partikelterapi, og det skal vi se lidt mere på i det næste og afsluttende afsnit. Og emnet partikelterapi, det er simpelthen så stort og så omfattende, at det absolut er et helt foredrag i sig selv. Jeg vil kun lige give en lille fornemmelse af, hvad det er, det kan, og hvad udfordringerne med det er. Lad os starte med at kigge på Aarhus Universitetshospital her i Skejby. I 2018, når man starter strålebehandling på Dansk Center for Partikelterapi, så finder man det her nede i det, der i øjeblikket kun er en byggeplads på det her billede. Men når man i 2018 kommer kørende ind af vejen her, så man kunne se den bygning, som ligger her på hjørnet, som altså udgør Dansk Center for Partikelterapi, som laver det her partikelbestråling eller protonbestråling. Her der ser vi indgangen, i hvert fald som arkitekterne har forestillet sig det. Og her ser vi et billede indefra. Her har vi CT-scanner, MR-scanner, ligesom vi kender det fra almindelig stråleterapi. Og i øvrigt så er bygningen lavet sådan med meget stor loftsvindue, så der kommer meget lys ned midt i den her i øvrigt ganske, ganske store bygning. Men hvad er det så, partikelterapi kan? Hvorfor er det, vi bruger så rigtig, rigtig mange ressourcer på at indføre det i Danmark? Vi skal huske på, at strålebehandling, det er et tveægget sværd. Kill this way, kill this way, som der står her, ikke? Et tveægget sværd forstået på den måde, at vi vil gerne slå kræftcellerne ihjel. Det er det, strålebehandling kan. Men det skader også de raske celler, mens vi gør det her. Det giver nogle akutte bivirkninger, som kan være meget svære for patienten. Men det giver også nogle sene bivirkninger, og i værste fald kan strålebehandling, fordi det er ioniserende stråling, faktisk give en ny kræftsygdom. Stråling kan kurere kræft, men stråling kan faktisk også give patienten en ny kræftsygdom. Vi ved, at patienter, der har fået strålebehandling, har en lille forhøjet risiko for at få en ny kræftsygdom senere i livet. Den er ikke stor, og der er selvfølgelig en fordel ved at give strålebehandling, det er derfor, vi gør det, men der er en lille forhøjet
risiko for, at man faktisk får en ny kræftsygdom. Og derfor så vil vi gerne bruge så lidt stråling som muligt. Vi vil gerne gøre strålebehandlingen så skånsom som overhovedet muligt. Og det her partikelterapi har en stor fordel. Lad os prøve at vise en graf her. Det er en meget forsimplet graf, som viser dybden ned igennem vævet på patienten, og den viser en stråledosis, der bliver afsat ned igennem vævet på patienten. Langt nede i patienten, ved en eller anden given dybde, der har vi det, vi kalder target, det vil sige, det er det, vi gerne vil strålebehandle. Og for at gøre det, så kan vi for eksempel stråle med røntgenstråling. Det er det, vi har set på i foredraget her med vores lineære acceleratorer. Her er grafen, der viser, hvordan strålingen fra røntgenstråler bliver afsat ned igennem patienten. Den højeste stråledosis bliver afsat herude tæt på hudoverfladen, og så aftager den hele vejen ind igennem patienten. Og så først, når vi kommer et stykke ind i patienten, når man det, man gerne vil strålebehandle, som så får en eller anden given stråledosis. Hvis man i stedet for behandlede med partikler, f.eks. det, der hedder protoner, så vil man se, at stråledosis er relativt lav på vej ind. Og så når protonstrålingen den når en forudbestemt dybde, bestemt ud fra energien på protonerne, så stopper protonerne op og afsætter en meget stor stråledosis, lige i sådan en, det vi kalder en peak, en break peak. Og ideen med partikelterapi er jo så at sørge for, at den her break peak den ligger inde i det syge væv. Så det vil sige, på bagsiden af tumoren, der er der ingen stråledosis med protoner. Så forskellen her mellem røntgen, den sorte linje her, og den røde, det er simpelthen sparede bivirkninger. Der kommer ikke stråling ud på den anden side af patienten. Man ser også på indgangsdosis her, der vil også være en stor forskel, sådan at man sparer en masse bivirkninger på vej ind til tumoren. Nu er det dog meget sjældent, at en tumor det bare er et punkt, som man skal ramme med sin strålebehandling. I praksis har det jo en eller anden udbredelse. Så i stedet for så er det måske et område som det her, vi skal ramme et udbredt langstrakt target, måske endda et meget stort target. Og så kan det lige pludselig være et problem at afsætte den her partikeldosis, som kommer i form af en peak, altså nærmest et lille punkt. Hvordan får man afsat den i sådan et stort område? Så nu det her er jo kun en skitse, men man skal tænke på det, at på en eller anden måde, så skal man ændre energien i denne her protonstråle, sådan at man kan fordele dosis ud til hele området. Og så får vi i stedet for sådan en udbredt peak her, sådan at man faktisk får dækket hele området her med en eller anden given dosis. Og hvis vi ser igen vores graf for røntgenstråling, den traditionelle stråleterapi, så kan vi se, at nu sparer vi ikke helt så meget på indgangsdosis, men der er stadigvæk forskel på indgangsdosis, og udgangsdosis er der også stadigvæk forskel på. Så endnu en gang, selvom vi skal sprede vores break peak ud, vores dosis ud i et større område inde i patienten, så vil partikelterapi stadigvæk være en mere skånsom strålebehandling. Og det ser vi et godt eksempel på. Herover den her til venstre er lavet med traditionel røntgenbestråling, og herover til højre den er lavet med partikelterapi. Og vi ser igen, vi har en farveskala, der går fra blå til rød, som vi har set tidligere. Vi ser, at med røntgenstråling, der sætter man masser af dosis herude omkring hudoverfladen, og så aftager den ind igennem patienten, at vi har det, vi egentlig skal strålebehandle på det syge område, markeret herinde med rødt, og så fortsætter strålingen ud på den anden side. Med partikelterapi, der kan vi se, at vi har lidt turkis blå farve herover. Der er faktisk lav stråling på vej ind, og så har vi den høje stråledosis her, og så er der 0 dosis heromme på den anden side. Et endnu tydeligere eksempel, det ser man med den her behandlingsform, som hedder kraniospinal akseteknik. Det er typisk, det kan være patienter, der har det, der hedder medulloblastom, som kan sprede sig igennem hele kraniospinalvæsken. Det vil sige, det område, vi skal strålebehandle, er hele hjernen og hele rygmarven hernede igennem. Så det er et rigtig, rigtig stort område, man skal strålebehandle. Det giver frygtelig mange bivirkninger. Og der ser man en klar forskel mellem det, vi kalder fotoner, altså røntgenstråling, og partikelterapi, det vi kalder protoner på den her graf. Og der kan man se, at når man strålebehandler ind med røntgen, altså ind her bagfra, så fortsætter strålingen jo ud igennem alt, hvad der ligger foran af hjerte, lunger, nyrer, tarm osv., osv., hvad man nu kan ramme heromme. Men med protoner, der sparer man alt det her om, så man sparer virkelig mange akutte bivirkninger undervejs i den her strålebehandling, og man sparer også rigtig mange senbivirkninger, der er en væsentlig
mindre risiko for at få en ny kræftsygdom efter den strålebehandling hernede, end der er heroppe. Så det er især en strålebehandling, man vil give til patienter med meget god prognose, langtidsoverlevelse, og især børn er det her særdeles relevant for. I praksis så har man lavet partikelterapi siden 1954, hvor de første behandlinger blev givet over på Berkeley Radiation Laboratory i USA. Og kort efter kom man med i Sverige, i Uppsala, på det her Svedberg-laboratoriet fra 1957. Så det er egentlig en behandling, der har, man har kendt i mange årtier efterhånden. Men det er stadigvæk noget, der først er ved at blive virkelig udbredt lige nu. Vi kan prøve at se her, det her det tal fra oktober 2015. Der var 59 partikelterapicentre over hele verden, og der havde man behandlet 122.000 patienter på verdensplan over 60 år. Og det er ganske, ganske få patienter. Hvis man ser i Danmark i dag, er der måske 17.000 patienter, der får stråleterapi om året. Det her det er 122.000 patienter på verdensplan over 60 år. Det er ikke ret mange patienter. En af forklaringerne, det skal man finde i, at de første centre, det var forskningsbaserede centre. Og her har vi et eksempel op fra Svedberg-laboratoriet i Uppsala, hvor man kan se, at det her det ligner jo mest af alt et fysiklaboratorium. Og det er fordi, det er et fysiklaboratorium. Det er ikke et hospital, man laver det her på. Her er et andet eksempel. Der hænger ledninger og dingler hister her, og det er virkelig et forskningsbaseret center. Og det er altså en af grundene til, at det her det ikke er blevet udbredt. Man har ikke lavet sådan et virkelig strømlignet hospitalscenter før slutningen af 1989-1990. Begynder de første hospitaler at lave det her strålebehandling. Og i dag ser det altså sådan her ud. Det er et hospitalsbaseret center i Californien, i San Diego. Samme apparatur i øvrigt, som man er ved at indkøbe til Danmark. Så nu ser det meget mere klinisk og meget mere professionelt ud, end det man så før. Grunden til, at hospitaler ikke straks investerer i den her nye behandlingsform, det er, at det er nogle meget, meget store og meget, meget dyre centre. Her har vi en skitse over et center nede fra München i Tyskland. Fire af de her store behandlingsrum og så et lidt mindre behandlingsrum er det, der er lavet hernede. Og hvis man ser på de her maskiner her, så det er et apparatur, man bruger til at afbøje den her partikelstråling ind mod patienten. For at kunne styre den ned til submillimeters præcision, så har man altså brug for sådan et apparatur her på næsten 3-etagers hus, inde i hvert eneste behandlingsrum. Så det her det er et kæmpestort og vanvittigt dyrt behandlingscenter. Det tog rigtig lang tid før, at det her det kom ud i almindelig hospitalsbrug. Som en ekspert udtalte for nogle år siden, protonterapi er the most expensive medical devices ever employed for routine delivery of healthcare. Det vil sige de dyreste medicotekniske installationer til rutinebehandling, vi nogensinde har brugt i sundhedssystemet. Og her er en graf over, hvor vi ser forskellen mellem de hospitalsbaserede anlæg og de forskningsbaserede anlæg. Og man kan se, man har behandlet her den blå kurve, de forskningsbaserede anlæg, siden 1950'erne, og det tog først for alvor fart her i løbet af 70'erne, og så først i slutningen af 80'erne og 90'erne begynder de hospitalsbaserede eller de dedikerede anlæg at tage over, og først her i omkring år 2000 er det faktisk de dedikerede eller hospitalsbaserede anlæg, der overtager antallet af patienter per år, som den her graf viser. Er partikelterapi så en mirakelkur? Der er svaret jo altså nej. Det er en meget mere skånsom behandling, men det er også en behandling, der virkelig har nogle udfordringer, der gør det meget mere eksperimentelt og meget mere besværligt at behandle. For det første, den graf, jeg har vist her, den viser jo noget med dosis som funktion af dybden. Og hvad er den biologiske dosis? Hvad er det for en stråledosis, der skader cellerne inde i kroppen? Jamen, en fysisk dosis, en bestemt energimængde, der bliver afsat med røntgen, og en bestemt og den samme tilsvarende energimængde, der bliver afsat med protoner, det giver faktisk forskellig biologisk effekt. Så det vil sige, at der er lige pludselig en forskel på de to behandlinger, og den forskel har man ikke 100% styr på, hvordan den er. Der er faktisk lidt lille smule usikkerhed i det her, og det vil sige, at al den kliniske erfaring, vi har med røntgenstråling, den kan ikke helt overføres til protoner. Så det er et nyt område, vi skal bevæge os ud på. Der er også en stor usikkerhed i hvor lang er rækkevidden for den her peak, den her Bragg peak, altså hvor langt trænger protonerne ind i kroppen. Hele præcisionen i behandlingen, den er jo baseret på, at vi ved præcis, hvor vi stopper, hvor strålingen den stopper henne. Men der er lidt usikkerhed i det, og det skyldes flere ting.
Det er blandt andet CT-tallene, altså den scanning, man får lavet. Jamen, hvordan omsætter man de der gråtone skalaer på et billede til det, der hedder stopping power, altså hvor meget energi, der bliver afsat, når protonerne trænger ind igennem kroppen? Der kan være lidt usikkerhed i det. Men i hele taget kan CT-scanningen jo have nogle, det vi kalder artefakter. Vi ser her, der er sådan lidt striber henover her. Det er simpelthen fejl på billedet. Her er det endnu tydeligere for en rigtig patientscanning. Her er der også en fejl her, som giver sådan en ringformet struktur. Den ser vi også herovre. Metalfyldninger i tænderne, det giver nogle meget voldsomme fejl på CT-billeder. Her er der også lidt mørkt herinde imellem, ja, igennem, mellem øregangene her på den her patient her. Det er fejl på CT-scanningen, og eftersom vi bruger CT-scanningen til at beregne vores dosis, så vil hver eneste billedfejl fra vores scanner, det vil decideret give en dosisberegningsfejl. Og det giver altså det, der giver usikkerheder i vores rækkevidde. Så er der også alle de anatomiske og geometriske ændringer, hvis vi stråler ind igennem et eller andet i kroppen. Det kan være tarmen for eksempel. Hvis vi stråler ind igennem tarmen, så har vores stråling en vis dybde. Men der kan være forskel på, om der er luft i tarmen eller ej, og der kan også være forskel på, hvis man stråler ind igennem næsen eller bihulerne. Hvis man er forkølet eller ej, jamen så altså simpelthen der er slim og snot ind i det, der ellers er luftkaviteter i hovedet, jamen så er der forskel på rækkevidden på vores protoner. Og det betyder meget store usikkerheder i dosisberegningen. Og endelig sådan noget med, hvordan den algoritme, altså den matematiske måde at omregne dosis på, men der er også nogle usikkerheder i det. Så der er usikkerheder, og det er det, der gør, at vi ikke har 100% styr på dosis i forhold til, hvad vi kender fra røntgenbestrålingen. Og ved protonterapi, der taler vi så rigtig meget om, at strålebehandling skal være robust over for ændringer, fordi patienten kan jo ligge en lille smule forskelligt fra gang til gang, og igen, rækkevidden her er simpelthen så afgørende. Men prøv at forestille dig, at en patient måske lige drejer sig en lille bitte smule, sådan der kommer en lille, lille knoglefremspring ind i strålefeltet. Så ser det lige pludselig sådan her ud. Altså så stopper strålingen simpelthen før. Så vi skal være robuste over for, hvordan patienten ligger lejret. Kan der komme sådan en lille knogle ind på en eller anden måde? Eller kan der komme en metalprotese ind, hvilket vil være meget mere alvorligt? Eller er vi nede et sted, hvor der måske kan komme lidt luft ind, en lille luftkavitet, jamen så skyder protonerne simpelthen for langt. Så det her med robusthed og sikre sig, at vi ikke kommer igennem de her usikkerheder, det er rigtig vigtigt. Hvis vi ser sådan en forsimplet udgave af menneskekroppen, så er der et eller andet herinde, vi gerne vil strålebehandle på, og der ligger altså en masse knogler inde i kroppen, og der er mange knogler i kroppen, og der er mange hulrum med luft så inde i kroppen. Og det er simpelthen det, vi skal sikre os for, at det ikke giver usikkerheder. Hvis vi laver et strålefelt, som kommer ind her, så kan man måske godt dække det, man vil stråle på fuldstændigt. Men så er det altså bare, at patienten her skal bare rotere sig en lille smule. Og så kommer en knogle ind i strålefeltet, og det betyder lige pludselig, at man underdoserer en hjørne af området her. Så det er sådan en helt forsimplet udgave, der viser, hvorfor robusthed over for sin plan er vigtigt. Og hvordan laver man sådan en mere robust plan i det her forsimplede tilfælde? Jamen det kunne være at stråle ind fra en anden retning, som ikke lige flugter op langs sådan en knoglefremspring her. Så det vil sige, at der er noget håndværk i det for dosisplanlæggerne at tænke lidt over, hvordan man tilrettelægger strålebehandlingen. Og der er heldigvis også en masse robuste optimeringsværktøjer i den software, man bruger til at planlægge, som sørger for, at det bliver robust. Men det er lige pludselig noget, man skal tænke ind meget mere, end vi kender fra almindelig røntgenterapi. Så her ser vi igen robusthed. I det her tilfælde, så rammer man simpelthen ved siden af, men underdoserer en lille smule herinde. Og det kan for eksempel skyldes, at man ikke helt har regnet dybden ind, eller der kommer noget knogle ind herinde. Men det kan simpelthen også skyldes, at man ikke har tegnet korrekt ind. Her der ser vi det er faktisk en slide, vi har set tidligere. Lige præcis her er der det syge område. Men hvad nu, hvis der også ligger lidt hernede, som lægen ikke har tegnet ind? Så kan jeg lave en utrolig præcis og skånsom strålebehandling, som meget, meget præcist rammer ved siden af det, vi rent faktisk skal ramme. Med røntgenterapi, som vi har, som er vores almindelige strålebehandling, der skal der nok komme lidt stråledosis længere ud. Og så får man sikkert nogle af de kræftceller med, der ligger derude alligevel. Men her har vi faktisk mulighed for fuldstændigt at give dem nul dosis. Så man må altså sige, at indtegningen den har aldrig nogensinde været vigtigere, end den er nu. Og endelig så er der jo også bevægelse. Fordi bevægelse det er en vigtig ting i almindelig stråleterapi, men det bliver simpelthen endnu vigtigere her, fordi vi går
Vi går ikke til lavere og lavere dosis, som vi gør med røntgen. Vi går til 0 dosis. Og her har man virkelig mulighed for med bevægelse at ramme ved siden af og faktisk fuldstændig underdosere sit target. Så det vil sige, selvom når man taler om partikelterapi, at man kan se, at den her break peak virkelig viser, at man kan lave noget meget præcist og meget skånsomt, så i praksis, så betyder de egenskaber faktisk også, at det bliver mere eksperimenterende, mere risikabelt, mere besværligt at lave en god strålebehandling. Så partikelterapi er en behandlingsform med et særdeles stort potentiale, men det er stadigvæk en behandlingsform, som må betragtes som værende meget eksperimentel. Og dermed er vi nået hele vejen igennem foredraget. Vi har hørt om strålebehandlingens historie, vi har hørt om fysik, biologi, teknologi, og vi har set et forløb, hvor vi har været igennem forberedelse til strålebehandling, vi har været igennem selve behandlingen, vi har set lidt om forskning og fremtidsmuligheder, især partikelterapi. Og skulle du være nået igennem hele foredraget fra ende til anden, så siger jeg tusind tak for opmærksomheden, og håber du kan bruge det her til noget. Tak for denne gang.